Men jeg ved sgu ikke, om der er sådan en speciel form for aalborgensisk blødhed. Jeg synes, når folk de sådan tager udgangspunkt i, hvor de kommer fra, så er der altid sådan en generel hårdhed. Ja. Og nu kommer jeg fra Hjørring af, og det er da det, jeg er vokset op med. Altså, det er da, at man ikke sådan lige... Man spilder ikke lige bønderne sådan med det samme. Nej, man holder altid lidt igen. Så man har noget at fyre med senere. Ja, indtil at man ikke kan holde det tilbage. Okay. Så kommer det også fuld for os. Ja. Og problemerne med kvinder, jamen det er jo, at jamen, hvis man på et tidspunkt har forelsket sig, det er ligesom om, altså forelskelse, det er sgu meget, det er noget meget flygtigt. Altså det er jo tit en selv, der forfører en selv. Det kommer jo tit fra en selv. Det er det der med, at jeg har det lidt som om, at kærlighed, det er ligesom tro. Det er ligesom religion. Altså, det handler om tro. Det er de der ting, der er så abstrakte, de ting, du ikke kan røre ved, og ikke kan smage og ikke kan føle. Dem bliver vi nødt til at tro på, hvis det er, at de skal findes. Ja. Og der er mennesker sådan forholdsvis enige om, at kærlighed, det er noget, der findes. Selvom det er så ukonkret. Ja. Altså, jeg tror da, at jeg har elsket på et tidspunkt. Altså, og det er det, jeg mener med kvinden. Altså, der er der en kvinde, som jeg altid vil tænke på, at det var hende, jeg elskede, og det var hende, jeg ikke fik. Og som jeg måler andre kvinder efter. Og det, jeg går efter ved dem, det er også bare sådan et lille stykke af hende. Altså, prøv at beskrive hende. Hvem var hun? Ja, hun var mega flot. Og gyldenblond. Vaskebrætsmave. Hippieforældre. Det kunne ikke være bedre. Altså, hun var perfekt. For mig i hvert fald. Men altså hvordan var hun som menneske? Jamen, der var hun meget... hun var modsat mig, sådan meget, meget udadvendt. Og kunne tvinge mig til at være det også. Så hun løsnede op for noget. Så hun gjorde nogle ting for mig. Altså nogle helt konkrete ting. Så fik hun mig til at stole på mennesker igen. Altså, hun fik mig til at stole på hende 100%. Og det havde jeg nok lært mig selv at lade være med. Så hun fik ligesom brudt det der. Hun gjorde dig til et bedre menneske? Hun gjorde mig i hvert fald til et menneske, som turde at stole. Altså som turde at tage andre folks ord for gode varer. Og det er jo virkelig smukt. Og det er måske at elske. Altså, at du stolede på hende? Ja. Og det kan være, det er derfor, man bliver så... altså selvom mennesket faktisk kun har gjort en godt, at man så bliver så indebrændt bagefter. Altså, at man kan blive så... At det kan blive afløst af vrede. Udover at det vi havde sammen dengang ikke eksisterer længere, så har hun også et nyt navn. Altså, så hun eksisterer ikke som person. Hun sagde altid sådan noget med, og jeg tror, at det var noget, hendes far havde lært til det. Sådan noget med, at hvis du elsker dem, så sætter du dem fri. Og det forstod jeg ikke noget af. Og det gør jeg sådan set heller ikke rigtig stadigvæk. Altså, det men det er jo noget med, at altså man kan ikke tvinge folk til at elske. Men for mig og hende, der var det der i hvert fald lige et stykke tid.
hvor vi havde det på samme måde. Og det er uforglemmeligt for mig, og det er jo nok også det, jeg leder efter i, hvad skal man sige, de kortere forhold, man så har haft efterfølgende. Mm-hmm. Vi mødtes på sådan noget hold, skoleforløb, sådan noget, man tit mødes i og falder i snak og sådan. Og der var det sgu faktisk hendes veninde, jeg sådan synes var, der sådan, ja, hvad skal man sige, prøvede at falde i snak med. Og det lykkedes også meget godt, men jeg kunne bare mærke, at hun havde noget andet med. Og så voksede hendes... så det var sgu som om, hun blev kønnere og kønnere hele tiden. Og så skulle vi være en slags kærester, men uden at dyrke sex. Og det var vi i et halvt års tid. Og det havde jeg aldrig prøvet før. Det var måske det, der gjorde, at jeg kom til at stole så meget på hende. Det var fordi, at jeg kunne mærke, at hun lige pludselig stolede på mig. Det vil sige, at din tillid kom af, at hun havde tillid til dig. Så det var en fælles tillid. Ja, det var nok sådan noget med, at man holdt dørene åbne for at have tillid. Altså, der var nok sådan flere stadier. Men i og med, at vi begge to gjorde det i så lang tid, og så fandt ud af, at vi havde den der tillid der, jamen, så turde man også lidt fri. Altså, man er jo altid enormt påpasselig med at blive såret og sådan noget der. Altså, det kan jo... Altså, det er jo sådan noget der, det ryster jo en i ens grund. Jeg siger, at frelse, det er at være sand. Altså ærligt. Ja. Er det en vej til kærlighed? Ja, det synes jeg. Det er jo at være ærlig. Det er jo virkelig at stole på sig selv. Og så er der også mange, du ved det der med, at de siger, at man skal kunne elske sig selv, før man kan elske andre. Altså, men der tror jeg igen, at det er det der med at stole på. Ja. Det virker? Ja. Så det vil sige, det er noget med at være sand over for sig selv? Ja. Og måske også for dem, man elsker? Ja. Ja, også over for dem. Ja, også over for dem, man ikke elsker. For at kunne være det over for dem, man elsker. Hvad skal man sige? Altså, jamen kærlighed, det er så abstrakt, men sandhed, det bliver også lidt abstrakt, fordi så har folk deres egen jo. Men ja, og ture indføre andre folk i det, man synes er sandt. Ja. Det er smukt. Ja. Det er en slags kærlighed. Kærlighed til mennesker. Ja.